Yay, flere pakker fra Kina. Den her synes jeg er lidt sjov ved. Prøv at se her. 9,68 yen. Jeg har regnet ud. Og det der er svar til 0,68 kroner. Jamen jeg, fuck, de har sendt det her hele vejen til Danmark for 0,68 kroner. Jamen jeg, det er ikke engang en krone. Jamen jeg, hvis du skulle sende noget i den størrelse her i Danmark, så vil den højst sandsynligt gå som et maxibrev, garanteret for grund af den størrelse. Jeg mener noget med, at den må være 2 cm høj, før det er et maxibrev. Det vil sige, bare til Danmark alene vil den her koste 33 kroner. Hvis man skulle til udlandet, var det endnu dyrere. Jeg vidste 40 eller sådan noget. Det er bare, oh my god. Men lad os da åbne den op og se, hvad vi har for spændende sager. Det her er igen dem, jeg har faktisk ingen anelse med det, for jeg har bestilt så mange ting lige for tiden her, som jeg skal bruge. Så jeg er ikke helt sikker på, hvad det her er igen. Jeg har min tanke om, hvad det kunne være. Fuck, den er godt pakket. Oh, ja, det er det. Perfekt. Som I kan huske, så skulle jeg få sådan en her. Og nu har jeg endelig fået den helt rigtige Arduino. Så det her er min Uno. Så jeg har både en Uno nu, og jeg har en Mega. Awesome. Så fik jeg også et USB-kabel med. Nice. Det er rigtig nice, jeg fik med med. Og så har vi her et... Det her er vist ikke nær så nemt med at gøre det her kort her, så den, jeg har faktisk købt dyrere kort, men det her er også et netværkskort til en Arduino, eller til whatever du har lyst til, men den er vist ikke nær så nemt at bruge, så derfor har jeg sørget for lige at anskaffe mig en ekstra. Men ja, her har vi, har jeg min Arduino Uno, så nu har jeg faktisk 2 Arduinoer. Hvilket er rigtig fedt, fordi jeg skal faktisk eksperimentere med RF-kommunikation. Altså med, hvor du kommunikerer via trådløse bølge. Og det kan jeg jo gøre nu. Har jeg 2 mikrocontroller direkte til at gøre det med, så jeg slipper for at skulle hen og lave noget snusk for at gøre det. Så ja. Og så må den der også med en... den kører også med... ligesom jeg kan fokusere... med en AT Mega 328P, så det er også den her lidt nyere mikrocontroller. De her, de kan ikke lige huske, hvad det var, for det var en handrun eller andet. De var vist lidt nemmere, lidt sværere at have med at gøre, end de originale Shields. Det var også ret besværligt, dem her. Men det får jeg se, om jeg kan få det her til at køre ordentligt. Så ja, tak for så meget. Og jeg har også lige den her med ind, så alt det her har kostet, hvad var det, 90 kroner. Så det fik jeg billigt, og jeg fandt også ud af med min Mega, som jeg har. Det er fordi, jeg havde også købt sådan et Ethernet shield, altså et rigtigt, ikke det, den her, men den der du stikker ovenpå på en Uno. Og den fik jeg så ikke rigtig, sådan rigtig fik den rigtige, så jeg lige så fik jeg den. Og så fik jeg den her jo. Så skrev jeg til dem, hey, what the fuck, den bestilte jeg ikke. Så jeg fik faktisk $5.50 tilbage på den her. Så jeg har givet 50 kroner for den her, og 80 kroner for den her. Og så var det den der ekstra, så 100 kroner. Så jeg har her for cirka 165 kroners dele. Det er mere. Der er alligevel en del her at arbejde med. Awesome! Så ja, tak for så meget.